Straf af Emil Aarestrup. Ha, disse runde skuldre, det er dog alt for kægt. De svulme som en gudindes, så nøgne og så frækt. Jeg griber disse fanger, undvigende, farlige to. Jeg kaster dem i lænker, som holder dem, kan du tro. Jeg vil dem brændemærke, det har de vel fortjent. Se, hvor de hede læber har rosenmærket brændt.